Hej, velkommen til AFCS Syd, som ligger her i Sønderborg på Hilmar Finsensgade. Skolen ligger 2-3 minutter fra borgen og busstationen. Her i Sønderborg har vi 11 forskellige erhvervsuddannelser. For eksempel beklædning, elektronik, elektriker, ernæringsassistent og tømrer. Men i andre byer kan du også vælge uddannelse, for eksempel maler, frisør, struktør, murer, smed og mekaniker. En uddannelse tager som regel 3-5 år, og mange af dem kan du vælge at tage som en EUX, hvor du både får studenterhue og en svendeprøve. Når du kommer fra 9. eller 10. klasse, så kommer du her på EUC, hvor du starter din erhvervsuddannelse med grundforløb 1, hvor du bliver introduceret til forskellige fag og forskellige værktøjer. Hvor du derudover også har dansk og matematik, hvor i dansk du lærer at skrive CV og ansøgninger, hvor i matematik du bruger matematikken fra værkstedet. Efter et halvt år, så vender du så den endelige retning af uddannelsen, hvor du så går hen og starter på det på grundforløb 2. På EUC Syd, der har vi også det tekniske gymnasium. Der er 6 forskellige studieretninger, som man kan vælge imellem. Blandt andet er der science, og der er kommunikation og design. Derudover har vi også det internationale gymnasium, hvor al undervisning foregår på engelsk. Man får mulighed for at møde mange forskellige nationaliteter. Der er lærere, og der er medstuderende, som kommer fra forskellige lande. Dagene er med skemaer og timer, som du kender dem. I frikvarteren kan du gå ud i de grønne områder omkring skolen, ellers kan du sidde inde i en af vores cykelkroge, eller du kan få lov til at spille bordfodbold eller bordtennis. Vi har også en stor kantine, hvor du hver dag kan købe kaffe, snacks og frokost. Du kan også vælge at sidde i den store kantine og spise din madpakke, hvor du møder de andre elever fra de andre uddannelser. På EUC Syd der har vi også et elevråd, som er med til at styrke fællesskabet. Derudover så bliver der også afholdt forskellige arrangementer, Halloween og fastelavn og gala. Og så har vi også en mega fed elevcafé, hvor der er mulighed for at møde på tværs af uddannelser og på tværs af overgange. Og der kan man danne nogle rigtig gode venskaber. Vi glæder os til at se dig på EUC Syd. Hej!